Okay. Hvorfor blev din Twitch lukket ned? Det skal du ikke spørge mig om. Vi har skrevet og sendt. Lige pludselig. Så... ja. Buddy joined your channel. I feel it. Der kommer også stengang. Jeg livestreamer bare på hitboxer, så det er næsten det samme, så bare dårligere. Nej. Synes du mig, at... Philip? Synes du mig, at det er altid, at vi bor for langt fra hinanden til at være kærester? Hva? Fifi? Vi? Fifi? Hvor fanden er Fifi hen? Er han gået, tror jeg? What? Det er bare et nederen. Jeg kan ikke se, hvad jeg får nogle follows, eller... det er næsing. Det er pisseprokerende.
Ja. Jo, jeg kan... Telefonen, PlayPal, den siger noget på, hvis du får donation. Det er sjældent, at det ser på mobilen. Fuck nogle lysbækker. Men bare lige pludselig, så gik det sort skærm. Okay. Det er nok mærkeligt. Ja, det er de der skide haters. De skal ikke vinde over mig. Det kan de godt glemme. Og ja. Det gider ikke det her. Bare rolig. Hvor er det irriterende, at han er gået FK, mand. Det kan man sgu da ikke bare gøre midt i et game. Han får nedkøling.